Ja, og mors mor det hele. Må jeg skifte den? Det er da så fint. Vil du noget med dig hurtigt, hva'? Men det er lige med at bruge fingrene. Ja. Det er ikke kanten, man skal tykke i. Æder kanten. Det smager så. Ej, gør det ham der. Oj. Jeg tager lidt mere. Ja. Og hvordan går det med fodringen? Det går godt. Indtil... Hvor du også bare snurrer det lidt. Nu skal vi ikke i bad bagefter. Jo. Det skal i hvert fald nok have noget rent tøj på. Tror jeg. Du vil hellere have mælk. Du skal nok få noget mælk først.